Og vi skal have fat med afsløringen spiller fra AGF. Mine damer og herrer, på trods af, at de var lidt bagude i starten, blev han ved med at køre på og køre på og køre på og lægge et tungt pres, så andre hans medspillere kunne få mange mål. Mine damer og herrer, med nummer 10, Eski Blues Andersen! Håndbold handler ikke kun om at score mål, det handler også om at gøre sine medspillere gode. Stort tillykke. Vi har aftalt det. Fantastisk godt. Fantastisk. Du holder bare på. Ja, vi starter med bold. Du holder bare på, men det ser rigtig godt ud. Og det er fornøjelse at se det op. Ikke? Som der skal kende ud. Dejligt. Vælger her til start. Ja, nu er der ikke. Og så kommer der. Så er du lige klar. Ja, det er rigtig godt. Det er ikke klar, man går ind i forsvaret. Det er det. Mine damer og herrer, det er blevet tid til Midtjysk Guldcup-finalen i U16-drenge. Tag godt imod AGF Viby og IKAST Håndbold! Og vi starter med AGF Viby. Henrik Rasmus Lind. Leder 12, Mads Thomsen. Leder 2, Emil Kirkemann. Leder 4, Kasper Nielsen. Leder 5, Victor Kammer. Leder 6, Thomas Strøm. Leder 7, Frederik Victor Nielsen. Leder 8, Ludvig Kuhn. Leder 9, Kasper Nikolaj. Leder 11, Mads Krab og mine damer og herrer. Nummer 2, runner-up til Midtjysk Guldcup 2013 U16 drenge. AGF Viby, det består hånd!